Nej. Jeg skal bede med en medister og noget brød. Medister? Ja. Sender du ketchup? Ja. Fy for. Smager lort. Smager kraftigt med lort, mand. Nej. Hvad? Helvede, du lækker, mand. Undskyld. Hvis du kigger over bag det træ, så kan du se, der er kamera. Du er med i skjult kamera. Det er en lort. Nå! Jeg står og flyder lort. Ja, vi har puttet lort i en pølse. Ja. Så du er med i skjult kamera. Vi må godt bruge den. Tak skal du have. Det er fandme sjovt. Du skal bede med en til.